Opgaven går ud på, at vi har ham her manden, og ham skal vi have klædt på. Og vi skal se, hvor mange forskellige måder, vi kan klæde ham på. Så hvis vi antager, at vi har en blå t-shirt, det er en farve. Den er blå. Så har vi blå shorts på også. De er også blå. Og så har han sorte sko på. Det var en mulighed for at klæde ham på. Hvis vi nu skifter den blå t-shirt ud og siger, at det er en rød t-shirt, så har vi lige pludselig en anden måde, vi kan klæde ham på. Det var 2 muligheder. Så jeres opgave er nu at finde ud af, hvor mange forskellige muligheder der er for at klæde manden på, hvis I har farverne rød, blå, grøn og sort. Hvor mange forskellige måder kan man så klæde den her mand på?